Denne gang skal vi ned i KC Vest Frydenslund Skole. Vi træder nu ind i opholdsrummet. Udgang med stige. Vi træder nu ind i signalrummet. Lugen fører ind til stabsrummet. Vi træder nu ind i stabsrummet. Her ses lugen ind til signalrummet. Vi træder nu ind i kommandorummet. Her ses lugen ind til signalrummet. Her ses telefonstik i kommandorummet. Nødudgangen for kommandorummet. Og vi er nu på vej ud i opholdsrummet igen, hvor vi startede. We'll be right back.